Sådan en lidt ligesom det her, i sådan en orange skjort. Eller sådan en orange militæragtig noget. Det skal jeg må finde dem. Hvor har du dem fra? Altså har du dem endnu? Ja. Hjemme med min mor og far. Skulle du da prøve at finde dem? Okay. Vi roller. Hvad? Og man har lidt løs håndled. Det vidste man ikke, hvad det betød dengang. Nej. Stiller du dem op på den måde der? Det ved jeg ikke. Jeg prøver bare på at gøre et eller andet. Jamen, altså, det var ikke sådan, vi gjorde. Vi skal også have en eller anden form for, altså sådan et slot eller sådan noget. Ja, noget de kan gemme sig bag. Ja, fordi... Ja, jeg tager også en der. Og skal de bare ud og smadre hinanden, eller hvad? Jamen, jeg kan ikke rigtig, altså, jeg kan ikke rigtig huske det. Du har også et eller andet hernede i, det kan vi også bruge til. Jeg tror, at det er en hjerne. Jeg tror, at når mig og min lillebror ville lege, så var det sådan noget med, at så var vi sammen, og så ude og lave nogle ting, og så sad vi med en ond og en god, og så smadrede vi de onde. Nå, okay, vi var ikke imod hinanden. Jeg tror aldrig rigtigt, vi var. Nej, okay. Jamen, så skal vi jo faktisk have delt dem op. Fordi jeg var jo storebror, så uanset hvad, så ville jeg vundet hver gang. Ja, selvfølgelig. Om jeg vundet eller god med mig. Nå, men skal vi så ikke prøve at dele det op, eller sådan noget? Altså, så vi siger, at nogle af dem er gode, og nogle af dem er dårlige. Ja. Altså, så skal vi jo have en eller anden form for mission, tænker jeg. Ja. Altså, hvor du er... Altså, vi skal have et eller andet, vi skal, eller sådan noget. Ja, men hvad for nogle er onde? Det må være dem, der ikke har uniformer på, næsten. Ja, altså, jeg vil sige, ham her, han ser jo rimelig ond ud. Ja. Men ham her, han ser til gengæld god ud. Jamen er det ikke også uniformer, han er på? Jamen, så... Nå, på den måde. Jamen, hvem er ham her? Det er en dykkermand. Han kan jo ikke være ond. Nej. Han er ikke ond, vel? Det tror jeg ikke. Jeg tror aldrig, man er de gode. Hvad var ham her? Han er også god, så. Ja, det tror jeg. Ja. Så har vi faktisk kun to onde der i hele... Altså, der er 2 onde. Jamen, jeg tror, det er fint nok med 2 onde, er det ikke det? Jo. Altså, fordi de er jo meget onde, dem her. De er også meget stærke, kan man sige. Ja. Men vi kan også tage ham her, for han er også en wimp. Ja. Okay, så, Og hende der. så går vi i gang. Ja, hende der, hun er en skøge, hende her. Ja. Så går vi i gang med at lege nu. Ja. Du har nogle af de gode der, eller? Så går jeg går herind og stiller mig. Du bruger det samme der med... Det var bare det samme. Men så står de herinde lavet. Ja. Hvad er flottet i hele historien? Det ved jeg ikke. Det kunne godt være, at du skulle lave noget research. Du kan jo bare YouTube G.I. Joe og se det gamle afsnit. Det kan du. Ja, det kunne man gøre. Ja. Du kan også købe serien på... Jo, men nu ved jeg ikke om det... Altså, Men han kommer i hvert fald herover. Eller, han... Altså, prøv du at starte et eller andet. Ja. Altså, det er bare, jeg siger, ham her, han er fandme super. Han er rigtig galt. Han er rigtig galt. Han kalder Sagde du ikke slå min hjerne, dit svin. Men han er slet ikke slået ud. Han er slet ikke slået ud. Han rejser sig bare lige op. Men hvorfor så går han ind og snakker med ham lige? Ja. Han går lige hen, og siger han lige... Jamen, det tror jeg også, man gør dengang. Ja, de snakker lidt sammen, fordi det er jo ikke bare, at de går direkte ind i krig. Men jeg har hentet min kammerat, fordi det gider vi ikke at finde os i. Jamen, så skal jeg lige have en kammerat med her. Her bifte lige. Kommer han ind. Nej, hey. Du kan ikke bare begynde at slå på mig med det samme. Det kan du ikke bare begynde på. Fuck dig. Ja, altså. Hvorfor siger du sådan? Fordi han er grim. Okay. Hvad sagde du om mig?
Du har ikke sagt en skid, mand. Jeg har ikke sagt noget som helst. Jeg står med en stor kølle her. Du skal være bange for mig. Du stod lige og snakkede med en rød tøj. Ja, han er gået. Han er gået væk. Og han er så gået herom bagved. Han ligger herom helt bange. Skal vi smadre ham? Ja, prøv at høre. Du kan ikke være så aggressiv der. Fordi du ved da ikke. Prøv lige at se på dem to der. De ligner nogle homoer, dem to. Kan du ikke se det? Prøv at se de to homoer. Os to her. Der hænger overtøj på. Mega muscles. Du skal ikke bare. I kan ikke være så, du ved. Så buff og klar til at slås, altså. Ja. Kan du ikke bare... Der skal være en eller anden mere snedig gennemtænkning. Bare gå hen og sige, vi smadrer ham. Så kommer vi 3 stykker. Ja. Så er der en chance for det. Ja. De står bare her. De står øverst. De står push-ups. Skal I have nogle flade, eller hvad? Hvem sagde det? Det gør jeg. Øj! På ham! Jeg hjælper ham op. Wow! Det var den forkerte, du slog. Nå nej. Jo, hvad fanden? Nå, det var ham der Wimpen. Han var ond. Ja. Lad os holde der. Jeg tror måske, man skal prøve at se et afsnit. Jeg tror også det. Lige finde ud af, hvad fanden det egentlig gik ud. Få noget research. Måske... Jeg ved ikke, om Markus han har sådan nogle her. Jeg må også spare ham. Men er det inden mere? Nej, ikke sådan noget, tror jeg. Leger du med ham med G.I. Jones? Nej, vi laver mere Lego og sådan noget. Ja. Godt. Hvor er det egentlig? Og den varede lige også 7 minutter. Det vil jeg aldrig se, det der. Det er en god video.